God dag og velkommen til Jakobs og Lukas' madlavningsprogram. Og i dag vil vi vise jer et lille tip, hvordan du kan have chokolade på en rigtig nem måde. Hvad skal vi have chokolade på en rigtig nem måde? Men det tager jeg mig. Lukas. Nej, jeg skal nok tage den ene. Sådan. Okay. Nu skal jeg vise jer et småt tryk. Au, min finger! Ja. Og så prøv at se her. Jakob, så kan du godt tage at stoppe nu. Så prøv at se her. Og så pakker det op nu. Ja, det er selvfølgelig smart, hvis du skal smelte det jo. Så prøv at se. Det er i dejligt mange stykker. Ja. Og det er en nem måde. Så behøver du hverken at finde kniv eller skærebræt frem. Og så synes jeg lige, vi skal reklamere lidt for Green and Blacks Organic mintsmag. Ja. Det kan jeg godt sige, at det er god. Det er god Og så chokolade. vil jeg bare gerne sige én ting. Slut! Farvel! Det er det samme. God dag og velkommen til Jakob og Lukas' madlavningsprogram. Ja, og i dag skal vi lave en lækker chokoladekage. Med mintsmag. Ja, og nu skal vi gå i gang med vores kage. Men man skal huske at vaske hænder først. Men det er jo sådan, at vi har snydt lidt. Har vi det? Ja, for man snyder jo altid sådan nogle køkkenprogrammer. Nå ja. Undskyld. Og derfor har vi glemt, Og derfor har vi snydt lidt, så vi her har vi 150 gram smør. saltet smør. Ja, det er meget vigtigt. Og vi har 200 gram hasset chokolade, som er hakket på vores specielle måde, som du kan se i vores tip. Ja, og det er mintchokolade. Det er meget vigtigt. Ja, det er 160 gram god mørk mintchokolade. Her har vi 60%. 150 gram mel, blandet op med en halv teskefuld bagepulver. Det er sigtet spæltmel. Nemlig. Og her har vi 150 gram sukker. Det er god sukker. Og til sidst har vi 2 æg. Og så skal vi også lige, for at tilpasse smagen lidt, så putter vi lige en halv teske vaniljesukker ned i spæltmel. Sigtet spæltmel. Ja, og så rører vi lidt rundt i det. Men skal vi så ikke til at gå i gang med vores kagebagning? Jo, det synes jeg også. Man skal have æggene med. Der kommer en skal med. Men så er det smarte trick. Prøv at kigge her. Så tager man med æggeskallen. Og tager den anden æggeskal op. Men det sker selvfølgelig ikke 2 gange. Så skal vi have sukkeren op. Det lyder nok lidt højt der, men du skal også spise det. Det er meget vigtigt. Jeg har et vandbad i gang herovre, mens jeg står og pisker. Og nu vil jeg komme alt chokoladen op i det. Men altså, er det så vigtigt med chokolade i en chokoladekage? Ja, ellers er det jo en chokoladekage. Så nu har vi kommet chokoladen op. Men før at gøre det helt færdigt, putter vi smøret med op, så det kan smelte sammen. Det er jo smart. Ja, for så behøver vi ikke at gøre det 2 gange. Så kan det stå der og smelte lidt. Nu er chokoladen og smøret smeltet, som du kan se her. Det er smeltet godt og grundigt, så jeg slukker blusset. Så nu skal vi vist til at få det op i de andre ingredienser. Så tager vi vores æggeblanding og smeltet chokolade og vores mel. Så tager vi og hælder det smeltede chokolade i. Hele ved. Sådan der. Så når nu kommer det i, så rører vi lidt rundt i det. Så det der er en rigtig lækker chokoladeagtig.
Så nu har vi fået holdt det i. Så tager vi melet og hælder lidt af gangen i. Og så rører vi det rundt. Og så tager vi lidt mere. Og vi hælder melet lidt af gangen i. Så bare stå. Og så er dejen vil så snart også sammen her. Og det er godt, når man rører det sammen med en ske, for så bliver dejen rigtig lækker og luftig. Ja, så fandt jeg en kageform, og så skal vi bare have den smurt. Så er den vist også ved at være smurt. Men så tror jeg, jeg tager noget speltmel. Sigtet speltmel. Godt, Lukas. Du har lært noget i dag. Så putter vi det sådan lidt ud over det hele. Og det er meget smart. Fordi så kan man... Så den nem at tage væk. Kagen bliver rigtig nem at tage væk. Det er dejligt. Det er godt, det er dejligt, det er fint, det er herligt, det er godt. Jeg ser godt 2 gange, det er godt. Det overflødige mel hælder vi så ud. Og så tilbage en dejlig form. Så er det bare op med dig. Nu er alle tingene nede. Godt med spæld, mel udenom. Ja. Sigtet, spældmel. Og det er godt fordelt, alt dejen, og så tror jeg bare, at vi skal have det ind i ovnen snart. Nu skal vi bare have kagen ind i ovnen. Nu sætter vi uret på 35 minutter. Sådan. Så er det bare at vente. Med 180 grader. Så, nu er den færdig. Så trækker vi lige med en gaffel og ser, om der hænger for meget dej fast. Og det kunne godt være, at den godt lige kunne få 5 minutter endnu. Nu er kagen vist færdig. Lad os tage den ud. Nu skal kagen bare køles af, til den er helt kold. Og nu er det altså ikke gråt og koldt vejr, så stiller vi den der bare udenfor og køler af. Og så venter vi da bare resten af tiden. Nu har vi så fået kagen ind igen. Den er ikke for kold, ikke for varm. Så den er kølet lidt ned. Men, og nu skal vi så lige have banket kagen ud. Så skal den bare pyntes. Så har vi pyntet kagen. Og så skal vi spise. Tilbage er det kun at stige.